Hej og velkommen. I dag skal vi åbne en klistermærkekapsel, som jeg nok kan se. Jeg fik lige sparet sammen til en og sådan lidt. Men jeg har ændret luck, skal det siges. Jeg er totalt uheldig. Det var meget fedt lige at få lilla eller lyserød. Sådan der stupid banana. Dum banan. Så er der også banan, der kunne også være fed. Jeg tør næsten ikke finde det. Okay. Så mange penge. Lad os gøre det. Fordi at jeg har lyst. Lige når droppet kommer. Fuck mig. Nå. Det er sgu ikke okay. Men ikke en skide der sikkert. Jeg er fucked. Kan man egentlig sætte sådan en på kniv? Det var rimelig fedt. For at føre klistermærke. Yes. Kan man så ikke? Lort. Med ekstra meget lort og lort. Det kan være så fedt at have den holder. Der. Det lyder meget sådan lidt elite-pelt, den der. Okay. Skal vi lige tjekke. Ej, gå nu lige væk. Jeg kan selv vente her. Counter-Strike. Jeg kører lige på, hvor meget den her. Det er ikke en skide. Altså det er lige før den her, den er fucking mere værd. Hold. Og det er et AK-skin. Hvordan fuck kan det være så billigt egentlig? Det er sjovt. Ja. Som du kan se, intet held. Tak fordi I så med, hvis der er nogen der ser det. Men ej, fuck det. Ja, 100%. Jeg synes næsten vi skal tage en kamp. Fordi det er fandme for dumt. Det gør jeg sgu. Vi tager ikke en kamp, vi tager en casual. Fordi en kamp, det er altid til. Hvad skal der noget lort her? Okay. Ja. Vi prøver så. Håber jeg ikke OBS, det vil være noget lag eller sådan noget åndssvagt. Så lad os prøve med det. Kæft, det regner over. Hvis det går lidt langsomt, så er det internettet. Altså. Yes. Kan lige nå at ting her. Kan købe noget lort. Den er grim. Det var sindssygt. Det var okay. På lige at lære dig lidt mere. Huntsman. Den har alle. Ja. Guldmønt Operation Breakout. Han er god. Kan jeg lige sige. Men jeg tror ikke, jeg klarer sig så godt mod så mange. Jeg tror, han er pretty fucked.
Ja, han er faktisk. Han døde bare lidt for os. Så lige prøve at se den. Ej, det er smukt. Det er smukt. Vi følger efter ham på. Hey! Marker. Det er lidt nede, man ikke kan se klistermærker på kniven. Det vil virkelig være fedt, hvis man kunne det. Shit. Shit. Det er skadet med 1 HP. Der kommer nok nogle videoer ud, hvor at mig og Rasmus spiller competitive. Måske også med Breven. Kom nu lige her. Fuck mig med de granater, mand. Det var lidt her. Ej, gå væk. Fuck sake. Nå, ikke. Fuck, han har mange kills på det lort. 1948. Fuck, det er lige oversværet nok. Skyder en stykke, så. Kom med. Ja, ja. Nu skal vi bare lige med den sidste. Lander søster. Så er jeg fucked. Nu, ja, fucking hell. Ej. For satan. Den er fandme grim. Faded zebra. Altså, så tager han min elite belt. Elite belt. Douche. Skide godt. Så er han død. Det er mærkeligt det der. Hvorfor ser han ikke, at han skal der? Så nu dør han. Ja, fucking idiot. Nej. Nå, ja. Tager vi lige den. Shit, hvordan fuck headshot han der?
sygt. Det er bare det værste og grimmeste shotgun i spillet. We can do it. Ja, man. Own. Shit, man. That reaction. Tredje plads. Hvad vil vi have på? Den sidste. Det er heller ikke fair. If man lige går ned og joiner. Skide lækkert. Så fucking. Lort. Move. Snap, men vi dør jo. Flot, nu har vi smålet, så kan vi godt gå. Jeg er bange for, at vi er døde. Og det var en AVP. Ja. Ja. Shit, jeg er død. Det var bare en skraldespand, mand. Jeg troede kraftigt lige, det var en fjende. Hey! Shit! Det går fuldstændig amok. Nederen. Vi gik da meget, mand. Ja. Fint. Ej, en skide kills for den her. Kills. Jeg havde en teknik med 400, men det er sygt. Jeg vil allerede dø. Hold. That wallhack. Fucking hell. Kommer til at være 20 med den her video.
2025, ja, lagt det. Jeg tror heller ikke sådan rigtigt, der kommer en kort-video ind på den her kanal, fordi gaming, det er ikke kort. Altså, en competitive, den var sådan en time. Der gik den jo stykker. Skærmen, den flækkede. Så bliver den bare lige god igen. Øj! Forfærdeligt. Ej, det er bare forfærdeligt. Hjælp! Tag ham! Løb! Fuck. Jeg skal væk, jeg gider ikke hjælpe. Nej, ses, hej. Jeg synes jeg ikke kender dig, men... Nu tager jeg pedalen arm og værsgo. Ja. Det er sikkert skudt. For 10 år, det er bare et skud, så er det færdigt. Så kan jeg se, hvordan Bullnover 1 han spiller. Fuck. Ja, kun Bullnover 1. Der er ikke nogen, der har en smoke. Nej, det er fuck. Vi bliver skudt bagfra. Men fuck det er ikke der. Jeg fucking se den her. Ikke jeg er heller ikke normalt, man har 1000 Jeg håber, I vil lytte til det. Det vil glæde mig, og tak til alle, der lytter til musikken i forvejen. Vi ses derude. Ha' det dejligt. Skud lige så nej. Ghosty. Det er sgu kun 20 minutter. Ikke engang vist. Jo, 20 minutter. Hvis de vinder nu. Vidste du, at Spotify nu er gratis på mobil og tablet? Og vi mener ikke blot en gratis prøveversion. Vi mener altid gratis. Du skal bare downloade den nyeste version af vores app, logge på og begynde at lytte. Velkommen til fantastisk musik på fart. Jeg hader reklamer på Spotify. Det er bare for dumt. Så reklamer på et musikprogram, hvad havde det regnet med? Vi vinder fandme den her.
skal bare lige få bunken. Fucking rager. Okay, over 20 minutter. Fuck. Jeg er rigtig dårlig til at gætte. Jeg har ikke haft den bedste på. Jeg fik lidt rundt lige at mærke. Det er en skide værd. Jeg føler også lige den der lyserød var der. Den lyserød lige at mærke. Det var bare skrald. Fuck, så roligt jeg ramte den. Wow, fuck. Fuck, han er dum. Hvem kalder lige sit våben for Ryujin? Ryujin. Ryujin. What it kills from every people. Take your time picking up that gun. Take your time. Take your time figure it out this gun. Right. Slap af, det er sikkert bare en dreng. Jeg hader sådan noget. Kom op og små. Fuck, nej for dem. Jeg tror rent faktisk det bedste, hvis du får sådan nogle spasser. Okay, jeg tager den. Ej! Ikke sådan en skid. Nej! Lige når jeg kommer op, selvfølgelig lige når jeg kommer op. Fuck, det er irriterende. 3 mod 1, vi burde vinde, Men der er selvfølgelig Warhacker, der bare... Kitchen, og så går han langsomt, fordi han ved, der er en camper. Med de her skudfejl. Så går han tilbage. Indtil han ikke kan nå bomben. Og se. Nu dør han. Fuck! Jeg skal bare lige knife en. Han er død selv. Det er sad, altså artset. Okay, den hedder Overpower. Det vil jeg også hedde. Jeg hedder Skatten. Jeg skal kræfte den. Jeg gør lige der. Det de har lavet med, at man kan se kniven sådan noget. Han har en huntsman. Crimson Web eller sådan noget. Men nu du skal rage. Smoke! I'm coming! Okay, der er en fucking smoke med det hele. Jeg kan ikke se en skid.
Oh, fuck, jeg fik et chok. Heller ikke vant til, at de kommer fra min spawn. Det er mærkeligt. Kan starte kampen. Ja. Men nej, vi vinder jo. Indtil videre. Okay, vi er døde. Ja, vi er så døde. Vi vandt fandme! Åh! Fuck, hvor fedt. Duel Baratas. De er sgu egentlig okay. Nej, fuck. Vi stemmer lige, og så skrider vi. Dust. Det er sgu da ikke så slemt. Hvad er de? Er de factory nye? Fuck sake. Afbryt i marken. Yes. Kan jeg så sige, gå under 1 handel. De er sgu da egentlig fede nok. Ja. Det var bare at sige tak fordi I så med. Husk at subscribe. Og skriv hvis I synes at jeg har dårlig luck. Ses.